den, Igoris. Igor. Jeg er begyndt på endnu en ny Minecraft-serie med hardcore survival. Høj musik. Lad os gå i gang. Jeg har fortrudt bittert, at jeg kan ikke finde ud af Minecraft i forvejen, så jeg har sat mig for en rimelig svær situation. Load it. Jeg regner med, at det her det kommer op for næste Pixelmon. Så kan jeg lige fortælle, at jeg har fikset Pixelmon, og vi kommer til at være det samme map i Pixelmon. Altså samme sted, samme map, der kommer bare til at være friske år og iron ore og stuff. Så jo det. Så er vi i gang. Jump. Åh gud. Jump. Nu, hvorfor er det så langt tid om at komme til mig? Ej, min mus fucker op. Jo, stop. Prøv at spille. Gud. Jeg har nøjer på allerede, at det ikke engang er nat. Oj. Nope. Nej. Dårlig start. Hjælp. Jeg begynder at spise sådan, have lyst til mad. Hvad gør jeg? Jeg fik en blomst. Hvad gør jeg? Jeg fælder nogle flere træer er en god plan. Chum. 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 Jeg er stadig nu. Chum. Okay. Take an inventory. Boop. Haps. Så går vi væk herfra. Og hugger nogle flere kyllinger. Der er mange kyllinger. Jeg samler overhovedet ikke noget op. What the fuck? Kom tilbage. Ikke nu. Tak. Kylle. Hej. Kom nu. Okay. Måske skulle jeg gå derop. Vi går herop af. Det gør vi ikke. Vi går den her vej.
Gud. Vi går derhen. Der er sne. Jeg går lige sne. Jeg går lige sne. Sne. Snebiomes. Yay. Flere kylde. Rulle, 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 rulle. Kylde, kylde, kylde. Kylde, kylde. Gud, jeg troede ikke, jeg regenererede health. Vi skal bruge noget sten. Sten til en ovn. Sten er godt. Sten er løsningen. Der er så mange kyllinger. Samlede jeg noget op? Godt nok. Og vi kan også lave noget her. Der er vand. Vi gør lidt vand. Hugger lige den her. Jeg vil gerne have på den anden side af det bjerg der. Men der er vand der. Det kan være, der er vand på den anden side også. Jeg ved det ikke. Hop, hop. Løb, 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 løb. Der er græskar. Flere kyllinger og en hund. Ej, solen er ved at gå ned. Hvad gør jeg? Hvad gør jeg? Hvad gør jeg? Hvad gør jeg? Panik! Jeg kunne campere omkring her. Det er sumpområdet, det kan jeg ikke lide. Hvad gør jeg? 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 Går den anden vej. God plan. Dum plan. Dårlig plan. Men vi gør det alligevel. Gud. Munch, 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 munch. Åh gud, åh gud, åh gud, åh gud. Hvad gør jeg, hvad gør jeg, hvad gør jeg? Kom om på den anden side af bjerget. Ups, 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 ups. Jeg har overhovedet ikke nogen nødplan for, når solen er gået ned. Åh, ha, sweet! Her laver vi. Her. Lige her. Au. Det her sted er perfekt. Det her sted er fantastisk. Det er amazing! Hvor er solen? Solen er på min side. Jeg skal bruge nogle pinde først. Åh, god dang, min mus er for hurtigt nogle gange. Ja, GG. Hvis jeg nu fjerner de her sten, ikke? Så kan jeg lave campus her. Campus. Så kan jeg lave camp herop. Hvad klarer du på? Og der er træer dernede til hus. Ej, ah, fantastisk. Åh, gud. Jeg vil hellere lige lave en ovn. Lad to ovne. Det går stærkere. Tre ovne, apparently. Jo, det er i. Når det så bliver nat, ikke? Så lukker jeg mig bare inden. Det er lige meget. Det er fuldstændig ligegyldigt. Jeg laver lige en lille bitte camp.
Jeg skal have meget mere sten. Det er en fart. Overhovedet ikke nok. Fuck. Shit. Nej. Solen er værd at gå ned. Åh gud. Ej, jeg kan ikke dø i første episode. Det er bare ømt. Åh gud. Hvad gør jeg? Og køerne griner sikkert af mig indvendigt. Ej, solen er på vej ned. Jeg mangler noget til at dække taget. Oh, nej. Jeg så håber, der er tre nok. Så det her, det er da også til dels hyggeligt. Jeg synes, det er en god start. Jeg ved ikke, min mus, den er mega spastisk lige nu. Hvad pokker laver den? Prøv lige at vende den om. Sådan der. Hjælp ikke. Det gjorde ikke den store forskel. Gud. Jeg skulle så meget samlet ud, og så bare sove. Hvorfor gjorde jeg ikke det? Ej, ikke læg nu. Men for guds skyld ikke læg lige nu. Ikke mens døren er åben. Hvorfor lægger den lige pludselig? Don't! Det slår mig ihjel. Hånd da. Lækker stadig. Åh nej. Betyder det, at tingene er ved at spawne? Åh nej. De er spawnet. Okay, vi er helt rolige. Vi har en blomst. Nej. Hjælp. Åh gud, hvad gør jeg? Shhh, chok. Folk skal også mig. Åh gud. Okay. Optager. Tys, sådan der. Hvis min telefon havde internet, ville jeg kunne svare folk. Hvad gør vi? Hvad er planen, når jeg først kommer ud? Er der nogen? Der er en enderman derovre. Luk døren igen. Nope. Den er sat på hardcore, ikke? Jo. Ej, jeg hører dem gå. Jeg hører dem gå.
så kan det ikke komme ind uanset hvad. Selv hvis de udlægger min dør. Jeg hører den. Gud. Hvorfor gjorde jeg det her? Jeg hader sådan noget. Sådan noget, der giver mig nøje. Det er lige der. Ui, ui. Den er lige der! Den så os ikke. Haha! What the fuck? Så er der en creeper derovre, og en zombie. Og så den der, der vandrer rundt foran huset. Den har stadig ikke set os. Oh my god. Why? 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 Den tror jeg ikke. Ja, det er en heks. Ej, det er jo ikke sjov. Ej, det er jo ikke fair. Ej. Folk skal stoppe med at skrive til mig, når jeg optager. Du skrev min storebror til mig. Åh, gud. Åh, gud. Nu må det godt blive morgen. Ej, hold op med at skrive. Det giver mig sådan en par nøjer. Så den også. Ved den, at vi er her? Jeg kan høre, den går rundt om huset. Den ved, at vi er her! Den ved det bare. Hold op! De er derude, er de. Nej! Nej! Hvorfor hader spillet mig? Hvorfor gør den det her? Jeg kan ikke lide det. Jeg kan absolut ikke lide det. Prøv lige at tænke, hvis de æder alle mine køer. Jeg har brug for de køer. Jeg skal fange de køer. Så har jeg altid mad. Ej, det kommer faktisk til at gå okay. Bare ikke om natten. Nej! Nej! Jeg vil ikke. Åh, nej. Åh, nej. Åh, nej. Åh, nej. Åh, nej, hvad gør jeg? Hvad gør jeg? Åh, nej. Er du på vej ned, Måne? Ja. Yes. Månen er på vej ned. Solen er på vej op.
Åh, vi overlever måske alligevel en enkelt dag.